Velkommen tilbage til en unboxing. Det er kun 10 års tid siden, jeg har lavet en sidst. I dag med min smukke kæreste med. Som jeg ikke havde dengang. Så lad os bare komme i gang. I dag har vi telefon. Hey, nej, for snart. Jeg købte en telefon. Jamen det her kommer ikke til at lægge ud. Og det... Jeg splitter det. En Fairphone 6. Man kan se ud fra indpakningen. Det er ikke... Prøv at se. Der er ikke. En Og lille der har indpakning. han også to. Lad os lige få noget mad engang. Du kommer ikke at lægge ud. Du har ikke min tilladelse. Nej, okay. Boom, boom, boom. The one that lasts. Den er pakket i papir frem for plastik. Og så er den lavet af plastik frem for metal. Jeg har legetøj. Prøv til at vise den. Helt på en baggrund. I bunden så kan man putte SD-kort i. Så kan man få mere plads. Op til 2 terabyte. Nå, men telefonen er ved at sætte op nu. Så det var egentlig bare et unboxing af telefonen. Tak fordi I så med.